Ja, hej, det er Christian Andersen. Ja. Ja, og nu skal du høre. Jeg ringer til dig, fordi at du står opført som kontaktperson for foreningen Oprør. Ja, og nu læser jeg lige i avisen, at FARC i dag, eller i går, har løsladt et gidsel efter 12 år. Og jeg læser så også, at et af jeres medlemmer blev dømt i retten, byretten i... her den 15. for at støtte FARC. Ja. Så jeg har lige et spørgsmål. Hvor dumme føler I jer egentlig, når at FARC de går ud og løslader et gidsel, uden at have fået opnået deres krav? Altså, hvem er du, og hvor ringer du fra? Altså, jeg er bare en ganske almindelig person. Så okay, så du ringer bare som privatperson? Ja, det gør jeg. Okay, okay. Jamen altså, vi har jo aldrig... altså, du mener, når de ikke har opnået det, de gerne ville, eller hvad? Ja, altså, fordi pointen med at tage gidsler, det er jo ligesom at opnå noget. Og så synes jeg, at det er lidt åndssvagt at løslægge gidsel efter 12 år. Ja, men det er jo en del af nogle forhandlinger, der kører derovre, kan man sige. Nogle gange får de jo også nogle anden vej, kan man sige. Okay. Men det er nogle forhandlinger, der har stået på et skridt i år i forbindelse med at prøve at nærme sig i forhold til præsidentvalget. Men der er jo ikke rigtig nogen åbninger der. Altså. Nej, det er der så ikke. Altså, det jeg så læser, det er en kommentar, at det simpelthen bare er et trick for at opnå noget sympati op til valget. Så. Ja, det, altså man skal jo tro på ret meget af det, man læser, kan man sige. I hvert fald ikke i den her del af verden. Nej, nej, i forhold til, hvad der er den realist, hvad der er den præcise situation. Altså, jeg er ikke ekspert på Colombia, så derfor så ved jeg faktisk ikke ret meget om den konkrete situation over. Men den nyhedsdækning, der er herovre, den er sjældent særlig nuanceret. Okay, men hvis du nu skulle tage stilling til, til det, det udsagn. Hvad for noget, at de har løst, at de har fået sympati? Ja, altså... Det mener jeg ikke noget om, eller sådan, altså... Okay. Det har jeg ikke nogen holdning til, om de har gjort eller ikke har gjort, altså... Det er jo et led i den kamp, og de er i en presset situation lige nu, fordi at... regeringen har været rigtig aggressiv op til præsidentvalget. Ja. Det er jo også over for civilbefolkningen i nogle områder af landet. Og hvad der lige har gjort, at den del af organisationen har været nødt til at løslade den person, det er... Altså, det er jo på det mere principielle niveau, vi tager stilling til... Eller ikke principielle niveau, men det er på det mere sådan, politiske niveau, kan man sige, vi tager stilling til, hvad de laver. De konkrete aktiviteter derovre, dem blander vi os ikke så meget i, fordi det ved vi meget alt for lidt om. Og jeg gør i hvert fald, jeg har ikke ret meget med det at gøre. Okay, så I giver bare penge til folk, uden at egentlig at vide, hvad... Nej. Altså... Nej, men ja, okay, altså jeg ved jo sådan set heller ikke så meget om det. Jeg kan jo kun tage stilling til, hvad du sætter og siger her, så. Ja, altså jeg er sådan lidt presset, for jeg er sådan set på arbejde. Det er derfor, jeg svarer sådan lidt kortfattet. Ja. Så jeg er sådan set nødt til at løbe. Ja, jamen det er da bare i orden. Jamen så